Er de lidt tosset derovre? Ja. Skal vi ud på en tur? Skal vi ud på en tur? Ja. Skal du ud og tisse på din lygtepæl? Skal du ud og tisse på din lygtepæl? Lø. Lygtepæl, lø. Skal du ud og tisse på din lygtepæl? Ja. Skal du tisse på lygtepælene? Skal du ud og tisse på din lygtepæl?